Hej. Hvad så, Kasper? Ja. Nu skal jeg da bare lige overveje. Jamen, det er fordi, at altså, kan du ikke torsdag eftermiddag? Det er jo bare fordi, at man har jo huset fra eftermiddag. Ikke? Så kunne vi så godt tage afsted torsdag, fordi så er det nemlig billigere, hvis man skal have det ind over weekenden. Så hvis vi kan tage afsted torsdag. Jamen, det er jo bare, når vi vil, altså når Frederik er fri ved skole, når det passer dig. Ja, jamen, så kan vi bare tage afsted der ved en 5-tiden eller sådan noget. Det er helt fint nok, er det ikke? Men det kunne være meget nice, så bliver du til søndag, synes du ikke? Det er bare, altså hvis du kender nogle flere, så inviter dem endelig, fordi lige nu er det kun os 3. Nej, sådan er det jo gerne. Jeg har spurgt, om han heller ikke har nogen penge. Sådan er det sidst på måneden jo. Nej, jeg tror ikke. Nå, men han sagde i hvert fald, at han ikke havde råd, så. Ja, selvfølgelig, Kasper. Men du kan jo bare sige, hvis du finder nogen, der gerne vil med, ikke? Okay, vi snakkes lige. Hej. Nu fik du altså lige mit telefonopkald med i videoen. Ja. Lige vejen kan den sagtens gå til siden den anden vej, der kan han sgu godt nok ikke. Nej, jeg kunne godt lige se. Det er altså for hårdt.